Jamen super, jeg er klar. Er I klar, eller hvad? Jeg har min vandpistol. Kom så. Guys. Kom nu. Det er bare på nægteligt, han trykker start. Jamen for helvede. Nej, det er at kigge på våben. Jeg synes ikke, at kigge på våben i går. Hvorfor har du ikke taget vandpistolen med? Hvad? Den mistede jeg da for længe siden. Nå, så skulle du bare have sagt noget, så har du fået en ny i går. Nå, jamen. Så siger jeg da bare til næste gang, jeg dør. Ja. Så skal vi have vandpistoler. Ja, det værste er, at vandpistolen den virker pissegodt. Sovs. Og din mor. Okay, så synes jeg lige, at så styrer vi os lige lidt her. Godt se, jeg skal til at fylde. Din mor? Okay. Okay, der trykker på den. Ja, den kan jeg først sluge om 30 sekunder. Ja. Jamen, det er fint. Jeg står bare her og glor i 30 sekunder. Det er fint. Det var godt. Prøv at tænke, hvis han får en rød nu, Alex, står han bare der og brokker sig. Vi får se. Jeg ved ikke første gang. Næh, lilla. Level 3 ammo, det er nok. Nej. Nej. Okay. Det... Hvorhen? Tag dem. Der er ikke bare en bot, der skyder efter det på vejen, vel? Det er jo ikke mig, der skød. Nå, det var ikke dig, der skød. Jo. En nede. Hvor er de henne? Jeg dræbte en herovre. Herovre omkring. Jeg fik en. Jeg fik også en. Det her er bare en bot. Nej, det var en spiller. Jeg fik min quest klaret, så det var en spiller. Det var godt. Og han har gået ind med alt muligt. Det var da rart. Og en juice! Let's go! Hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen? Port! Hvor fanden er port? Hvor er port? Det er fordi Alex han er stoppet med at sætte Marcos. Hvorfor har han stoppet med det? Det er sgu da fucking gay. Jeg stod lige og scannen. Ja, du er så gay, altså. Så smid den marker, mand. Nej. Ja. Ikke du marker. Igen, jeg kender ikke den her her. Det siger for den mand. Ja, dip it. De skød den bot der, så røbede de deres egen position. Ja. Ah? Bot. Nej. Giver du din egen diller, eller hvad? Ja, hvis jeg kunne. Nej. Holy shit. Hvad er faktisk markeren her? Og så den her juicer, den bruger vi bare lige, og så siger vi fuck den her, og så hen med den her. Ja tak. Jeg vil gerne ud. Jeg vil rigtig gerne ud. Kommer lige herover og hygger lidt med dig. Jeg holder øje med den her side her, og tager du den anden side. Tobi. Okay, du holder øje med den her side der. Ja. Der er 3,5 mil for mig på mig. Fandme Det er lidt seriøst. Alex han presser. Ja. Var der skød? Nej. Fuck you, Tobi. Ja. Jesus Christ. Goddammit, Tobi. Og jeg fik ikke engang nogen guld deagle. Fuck dig. Jeg smed den over! Ja, og hvorfor tog du den? Jeg tog den ikke.
du er. Jeg smed den over ved bossen, din bitch. Jamen, ved du hvad? Der lå sjovt nok ikke nogen fucking deagle. Så luk fucking røven, Den er Alex. nok røget ned ad trappen. Den er nok røget ned ad... No fucking Prøv at, joke. bare indrøm, at du er et grådigt lille svin, der bare tager alle pengene selv. Altså, bare indrøm det, det er okay. Nej, jeg er altså. simpelthen en deagle. Tag den næste deagle selv, jeg skal. Det ved jeg godt, du gør. Du har jo også lige taget den sidste. Det var faktisk ikke engang dog tax, man skulle betale ved. Det var faktisk bossen. Skål ned, dude. Det var med at tage de billige lortehjelm. Jeg tager level 4. Jamen, du tager dem, der er billigst. De har ikke visir. Prøv at tage nummer 3 indtag til venstre nederst. Den der. Prøv at tage den, og så gå over på face mask. Ned i bunden. Ned i bunden. Ned i bunden. Okay, tak. den må fandme. Men det er kun level 2 og 3. Ja, fordi det er en billig hjelm, du tager. Fint. Fint. Altså. Det er fint. Det er bare fint. Det er okay. Det er sådan, det er. Ja, ja. Det er fint. Fint! Og Tobias var så gammel, da han fandt ud af det. Du skal slet ikke, du skal bare slet ikke sige det på den måde der. Nu holder du. Nu stopper. Jeg er færdig med at game i dag. Jeg magter ikke. Du skal bare lukke fucking røven. Niklas. Niklas, du skal bare lukke røven. Sværger. Jeg kan ikke stave, jeg er ordblind for helvede. Jamen, altså, Hvordan staver du til UFC, mand? altså, jeg kender også Niklas, jeg ikke gider... Niklas, han vil have Northridge. Northridge? Ja, mod Skal du sige det på sådan en fransk måde? Retage, eller hvad? Northridge. Niklas har franske skæg, så det passer ham fint. Jeg kan ikke lide ost. Omelette de fromage. Do I have shit in my ass, or it's just sweat? Den kender vi alle sammen, tror jeg. En god, varm sommerdag. Man går udenfor, og man lige har siddet lidt ned, og man er lidt sådan... Har jeg skidt i bukserne, eller er det bare sved? Jeg kan godt se det, men den er bare en bot. Den er større end din. Ja, Den er stegt. Hvorfor fuck har han så meget toiletpapir? Det er kun toiletpapir! Oh my lord! Er det her seriøst kun toiletpapir? Var han ved at samle ind til corona, eller hvad? Altså, hvad fuck sker der her? Det her, det er løgn. Det er... Okay, der var noget andet. Okay, super. Hvad fuck skal han bruge så meget toiletpapir til? Er det en eller anden mission eller sådan noget? Det syge ved det er, at du kan se, at han har købt det. Har han købt det?